Jamen, jeg skulle have mig en tatovering, ja. Så jeg kom jo herned med et billede. Jeg fundet et billede, jeg tænkte, det var meget nice. Jeg vil nok ikke lige have det samme som det, men altså noget, der minder om det. Og jeg havde ligesom en plan, altså jeg ville gerne have noget japansk tema, men ikke stilen derfra. Og så har jeg ligesom set Sørens tatovering og nogle af hans billeder der, jeg synes, det var mega fedt. Så jeg tænkte, jeg ville have noget af hans. Jamen altså, Miklas, han kom jo som sagt og viste mig et billede af en sådan et samurai med et kranie i stedet for et sådan samurai ansigt. Og så tænkte jeg, fedt, det kan jeg godt lave et eller andet sejt med. Og så har jeg egentlig sat nogle motiver sammen, så vi så endte op med det her kranie samurai ting. Og så kørte sådan nogle brush strokes, som vi kalder dem, ind, som ligner om den. Ligner, at det er en pensel, der lige har været forbi, og som vi har heroppe i toppen. For ligesom at give noget af det her sådan lidt japansk vibes ind over det. I og med, at det skal være et japansk tema, men i en anden stil, så har jeg kunne bruge lidt mere kreativ tankegang omkring projektet, frem for at lave noget, som måske er set 100 gange før. Det, der er specielt ved det, det er vel bare, at det er kørt i grå farve, i stedet for at grå pastelfarver, i stedet for sådan normal grey wash, som er det, jeg selv har, for eksempel. Og det gør, at det er egentlig farve. Det er en farvetatovering, bare ikke grå farve. Og så der kørt en enkelt farve ind over ved kraniet, for ligesom, at det er det, der står frem og giver noget specielt til, eller det der med at efterlade noget hud nogle gange, giver også, at man kan bruge huden som en farve faktisk næsten. At det vil stå meget mere ud, end hvis man begynder at skygge det væk. Eller det giver i hvert fald en anden effekt. Og som vi måske også har tænkt os at køre videre ned ad armen, hvor det går lidt igen. Sådan så der kommer en sammenhæng i det hele. Og en god balance mellem farver og hud. Den her type tatovering, det er noget, som jeg rigtig godt kan lide at lave. Fordi det, når man laver farvetatoveringer, så er det en lidt anden teknik, man bruger. Frem for når man laver grey wash. Og det er, jeg tror, den ligger mere naturligt til mig at bruge den her teknik i forhold til, det føles lidt mere som en form for maleri, hvor man nærmest plotter farverne ind, frem for i grey wash, der skal man sådan lidt stole på sin tone og sin nuance, og der skal man køre det meget mere sådan blødt i, hvorimod når det er farve, så kan man lidt mere lægge det sådan op ad hinanden, og så stadigvæk sådan fade det sammen på en fed måde, og så synes jeg bare, det giver noget andet i forhold til til den måde, det står ud på, og det er meget mere fremtrædende. Specielt også, når det er helet. Og det er derfor, jeg rigtig godt kan lide at lave sådan noget som det her. Næste gang, så vil jeg gerne have lavet det her stykke af underarmen. Og så vil jeg jo gerne have lavet hele armen på et tidspunkt. Og ja, så ved jeg ikke, hvordan det kommer til at køre videre derfra, men det finder vi ud af. Det gør det nok højst sandsynligt i hvert fald.